Meet Over Coffee er kaffemøder sat i system. One-on-one møder, hvor vi går ind og screener folk for interesser og booker dem med en agenda. Hvad kan jeg gøre for dig? Så jeg er med, fordi det er inspirerende at tale med nye mennesker. Det er inspirerende og en god måde at tale med folk, for man har tid til at tale sammen. Og man får noget med hjem. Man får 52 one-on-one møder, hvor man møder nye mennesker under agendaen. Hvad kan jeg gøre for dig? Det er ikke 52 salgsmøder, men det er 52 gange, hvor du møder nye mennesker, der kan hjælpe dig ud i deres netværk. Nu er jeg altid interesseret i at høre om andres meninger og andres erfaringer, fordi det er jo mange gange, hvor man kan genbruge deres idéer. Jeg synes, det giver en større dybde i det at netværke, og at man får nogle stærkere relationer frem for det traditionelle netværk. Ideen kom fra, at jeg sad og ryddede op i min mailbox. Jeg sendte 800 mails, jeg havde sendt med folk, hvor jeg havde sagt, at I skal mødes over en kop kaffe. Folk, jeg mente, der kunne få udbytte af at lære hinanden at kende. Jeg synes simpelthen, de er så gode til at finde i forhold til det, lige præcis det, jeg leder efter, det, jeg ønsker, og det, jeg også kan give noget af. Det er så inspirerende at have mulighed for at gå i dybden med et menneske, hvor man møder, hvor man har sådan et fælles konsensus om, at det er et netværk. Vi har i dag alt fra den lille kagemand, der laver kager, til advokater, til revisorer og bankfolk. Det vigtigste er at sige, at hovedparten af dem, der er med, er ikke sælgere. Men når folk tilmelder sig, går de ind og svarer på en masse spørgsmål omkring deres interesser, både erhvervsmæssigt og privat. Vi går ind og kigger på deres LinkedIn-profil, og ud fra den matcher vi med flest mulige matchpoints, så man ligesom har noget fælles interesse, når man mødes. For mig er det vigtigt, at jeg ikke spilder min tid. At når jeg er der, så er jeg der af en grund, og det er også både kommercielt, men så sandelig også, at jeg skal føle, at jeg får noget ud af det også for mig selv. Den tilgang i forhold til, jeg synes, jeg har været i mange netværk, hvor det har været what's in it for me, men her der er det lige præcis, hvad kan jeg gøre for dig, og det synes jeg er genialt.